Velkommen til X Factor 2014. Jeg er Fido Finkensen, og velkommen. Vi skal lige hilse på de 3 dommer. Først har vi Anne Lindet. Ja, må jeg få et glas vand? Ja, hun vil gerne have et glas vand. Det kan vi lige straks ordne. Ida K. Jeg er bare glad for at være her. Ja, jeg kunne bare glad for at være her. Og så er det vores alle sammen Thomas Blackman, som allerede er stedet med hovedet i bordet. Mit publikum elsker mig, jeg ved det. Ja, og første deltager er Bjørn! Hej alle sammen. Hej. Hvad vil du så synge i dag, hva'? Bjørn. Okay. Det hænger jo sammen med mit navn. Hvad? Det hænger jo sammen med mit navn. Nå ja. Ja. Værsgo at begynde. Bjørn er en Vi bjørn. elsker hold kæft, Han Bullerbo. kan godt lide en bjørn. Hold kæft, Bullerbo. Hvad? Jeg kan ikke rigtig høre noget. Hej, jeg kan ikke mærke dig. Jeg kan simpelthen ikke føle dig. Hvor Jeg er kan du? ikke Hvor føle er du? dig. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Jeg kan heller ikke se dig med din kaldfand. Du skal ikke svare flere. Du er dum. Vagter! Vagter! Du lugter af tis. Det siger min mor også. De kan godt forstå. Vagter! Au, au, au! Ja, det var en lidt underlig situation, vi havde der. Det var lidt akavet. Og nu var altid Blackman, hvad havde du at sige til ham her? Og siger du ja eller nej? Jeg siger klart nej. Hvorfor? Altså, Du er dum. jeg synes, han var totalt urutineret. Du er også grim. Ja, det er du sgu også, mand. Jeg piller dig. Ja, og vi er til næste deltager. Du går lige Dumme deltager. fucking ud, mand. Og næste deltager, det er Trolden Torben! Hey, yo, man. Undskyld, jeg kom til at sige forkert. Det er Michael Jackson, der kommer nu sådan cirka. Obabadabab. Hvad vil du så synge i dag? Rallabab. Okay. Rababababab. Ja, jeg kan ikke forstå det der. Okay, jeg skal nok synge på dansk nu. Det er bare mit totalt svært navn, men Rababab. Ja. Allah Akbar. Ja, jeg synes, at det bare du er virkelig sød. Skal jeg bare begynde? Ja, Okay. jeg synes. Ja, skatter. Ej, skatter, stop dig selv. Ej, hvor er du bare dygtig. Ej, hvor er du altså bare dygtig. Tak, det her. Ej, hvor er du altså bare dygtig. Tak. Vil du ikke komme og kysse mig? Jo, hvis jeg kunne, men det kunne jeg ikke. Nå, Fordi at jeg har AIDS. okay. Så risikerer jeg jo at få AIDS. Ja, Det er meget det kunne være rigtig farligt. Du er lige Sexsygdom. lidt grim. Nej, det er middag. Du er rigtig lækker. Ja, okay, du vil gerne lige til stille akt med tingene. Så er det dig, Blackman, hvad synes du? Altså, her. Den her gang, der kunne jeg altså virkelig føle dig. Det var meget bedre end sidst. Altså, ja. Tusind tak. Du har forbedret dig. Yderst meget. Jeg synes, jeg tror godt, du kunne gå hen og vinde X-Factor. Jamen tak. Altså, Og Anne Lindet, hvad siger du? undskyld, jeg sov lige. Nå, ja, hvad? Hvad siger du til den deltager der? Ej, det var sådan en rigtig god natsang. Sådan, altså, jeg synes at bare, det var vildt godt. Du er så lækker. Ja, Din mor. Anne Lindet, hun er 67 år, eller 59 år, og hun har 7 børn. Og hun er læbe. Så, ja. Så, hvad har du at sige? Mange tak. Jeg er rigtig glad for at Har du komme set dit videre, hoved for den der hat? Ja, Jamen, har du smukke lige som øjne. jeg havde af. Nu er jeg igen. Ja, okay. Men det var alt for i dag. Vi ses næste fredag.